Louise, jeg kan sige dig en ting. Du skal aldrig nogensinde gøre mig så fucking meget til grin, du skal ikke, okay? Jeg fucking hader dig, jeg gør. Og jeg tror dig ikke på nogen måde lige nu, men jeg ved godt, hvor du bor, og det er den mest nederen måde at gøre nogen til grin over 100 eller over for 1000 mennesker, der er. Jeg fucking hader dig, jeg gør. Og jeg mener, jeg er ked af at tale jer, der så med og sådan noget, at Louise ikke kunne komme, hun havde lovet mig, at hun ville komme forbi og sådan noget, og hun så ikke gør det, så jeg kan gøre noget ved det, jeg kan ikke, okay? Men jeg håber alligevel lidt noget at nyde det livestream, jeg har lavet og sådan noget. Og hun får ikke min fucking bamse, hun gør ikke nu, hun gør ikke. Det kan jeg fandme med lov for, mand. Jeg vil aldrig nogensinde snakke med dig igen, Louise, din store fede lort.